Hvad laver du? Mogens, jeg vil sgu gerne tale med dig. De andre må bare ikke vide det. Men nu når du spørger, så udøver jeg cement i det værv. Et stykke eksperimental psykologi. Man siger, en pik er en pik. Men det er jo forkert. For din pik er også et symbol. Ligesom den pels her, kan du lide den? Det er en fin pels. Jamen, den var altså også rasende dyr. Nå, men altså, jeg er jo kommet frem til, sammen med ham her, at livet det er ganske simpelt. Men der er dem, der har den symboliske penis, og så er det dem, der ligger røv til. Jamen, vi er sgu ikke en skid lige. Men i dagens Danmark, der må den stærke ikke være stærk, men endnu værre, den svage må ikke være svag. Og det er det, der er det virkelige problem. Det naturlige hierarki er brudt fuldstændig sammen i det her land. Men de skal heller ikke ydmyges, vel? Det er sådan, du skal styre spiserejse, forstår du det? Ja, med og nyder. Ja. Godt, Måns, fordi nu tager jeg til Spanien. Jeg har sådan et højt program foran os. Det første uge, det er sådan meskalin, og så er det coke og meskalin uge 2, og så uge 3, det er... Det er også lige meget, fordi det er Jan, han har styr på alt det der. Tillykke, Måns. Ja, tak, Simon. Tak, Simon.